Du har lovet mig. Du kommer løbe, du kommer løbe, du kommer løbe. Den er utæt. Nej. Den er utæt. Brian, gør ikke. For helvede. Tjener dig til. Den er utæt. Ej, det er bare vigtigt. Du var helt lå der på. Skærmen. Hey, bang. Vi gør det igen. Jan. Jeg bliver Johan. Peter, vi har noget meget varmt marmelade, vi har kommet i. Det skal vi have gjort varmt. Peter, vil du ikke godt tage lidt til det låg af? Hvor let kan du tage det låg af? Stil op på flyet, Peter. Jamen, det er bare godt sådan, hva'? Det er bare godt sådan her, Peter, hva'? Det er bare godt sådan her. Ikke også? Så er det af som ingenting. Nu var det er det skidt. Jeg skulle være lidt af den anden del. Peter, nu laver vi lige varm grød. Ja. Varm marmelade. Var der færdigt med? Er der marmelade i? Er der marmelade i til? Ej, Det går. Vi bare lige passe, så Hvor er liv? Jeg sidder jo med